Må jeg forstyrre dig med et øjeblik, lille fru? Ja, værsgo. Har din trekant, lille fru? Ja, det har jeg. Må jeg godt se? Nej, det må de ikke. Det må jeg godt, lille fru, for det står i lov. I loven? Nej, det tror jeg ikke, det gør. Jamen altså, hvis de ikke vil vise mig deres trekant, så kan jeg ikke se, om de har nogen. Åh, hold op. Altså, mig kan de ikke få dem. Må jeg så se deres trekant? Har de en omme bag i? Nej. Gud, nej. Hvor er den så? Ligger den derhjemme? Men de ved jo godt, de skal have den med, hvis der sker en eller anden ulykke, ikke? Nej, det vidste jeg ikke. Men jeg ved, der kan ske en ulykke, hvis jeg ikke har den med. Ja, hvis nu en eller anden fyr skulle knalde ind i dem, ikke? Ja, hvad så? Ja, så skal de øjeblikkeligt hive trekanten frem. Siger loven det? Ja, yeah. Og så skal de løbe 40 meter bag ved vognen med trekant. Jamen, det kan jeg da ikke. Jo, og så skal de sætte den op på vejbanen, så alle trafikanterne kan se. Jamen gud nej, det kan jeg da ikke mene. Men det er da noget bagl at sige. Det er da ikke mig, der mener. Det står i lov. Nå, så skal de løbe tilbage til bilen, alt hvad remmer og tøj, det kan holde, mens de lader trekanten stå og reflektere. Jamen, det kan jeg da ikke, mine. Har de eller har de ikke en rød trekant, der kan stå af sig selv, og som har de foreskrevne mål? Jo, jeg mener, hvilke mål? 45 gange 45 gange 45. Millimeter. Centimeter, da naturligvis. Nej, så stor er mine ikke. Jamen, så overholder den ikke EF-reglerne. Så er den ulovlig, så kan den ikke bruges til noget som helst. Nej, hør nu! Ja, så må de have en ny og en større. Jamen, det kommer da ikke sådan få. Slut op, røvel. De kan da få en ny trekant på en hvilken som helst servicestation. Men nu skal de holde op. Jeg må overhovedet ikke. Og den koster kun 40 kroner. Hold så op. De må snakke med min mand. Ja, hvad er han med deres trekant at gøre? Det er da dem, der skal sørge for at have den med. Det har jeg også, har jeg jo sagt. Aha, de vil altså bare ikke vise mig den. Nej, nej, og aldrig nej. Så må jeg skrive en rapport. Ja, værsgo, skriv til mig rapporten, hvor fanden jeg er fuldstændig ligeglad. Jeg skal nok få klappet dem af. Så det er svin. Så det er forbandet svag. Åh, hvem vil jeg dit med? Så det er svin. Ingen, jeg tror, jeg skal nok få klappet. Det er jo det ene med den øje bagl at sige. Goddag. Mit navn, det er Fjols. Færdselspoliti Aarhus. De skulle vel ikke tilfældigvis have set... Ja, jeg ved godt, det lyder lidt tosset, men... De skulle vel ikke tilfældigvis have set min lille brumme. Altså min motorcykel. Den er blevet bort under udførelsen af en farlig manøvre. Ja. Jeg overraskede den cirka 16-årige desperat mandsperson, kørende på en af ham ført Velo Solex. I har rundet et hjørne på to hjul, uden at give tegn med den til personen tilhørende hånd. Jeg kørte op på sin ære. Jeg tog ham i korrekt førergreb. Han stansede øjeblikkeligt, og det gjorde jeg også, men min motorcykel den fortsatte skisen. Ja, og siden der havde jeg ikke set den. For en sikkerheds skyld, så konfiskerede jeg hans kuglepen. Ja, så kunne han jo ikke skrive efter hjælp. Men så gav jeg ham et håndkantslag. Og ved I, hvad han sagde? Au! Ja, hvad er der for noget bagl at sige, når man nu ved, jeg er humanist. Jeg plejer altid at give dem en smertestillende indsprøjtning, inden jeg tæsker dem.
Nej, nummeren her, den der skis mig ikke noget i vejen med. Da mine klassekammerater, de kom op i anden og tredje og fjerde klasse, der blev jeg i første klasse. Fordi min lærer, han sagde, at jeg havde en førsteklasses hjerne. Ja, hvorfor skal altid lave så mange vittigheder om os fra Aarhus? Jeg hørte skisende dag en dum en i går. Hvordan kan man se, om der er en aarhusianer ude på en olieboreplatform? Jo, når helikopteren kommer med forsyninger, så står han og smiger brødkrummer ud i teen. Jamen her, der er for noget bagl at grine af. Det kan da være, at helikopteren er sulten. Eller også den der med de to aarhusianske rumastronauter, der er ude at flyve i rummet i deres rumskib, ikke? Og da de så er kommet ud i rummet, så skal den ene jo sådan ud og promenere lidt, ikke? Og så får han sådan spændt en snor bagi. Og da han så kommer tilbage til rumskibet igen, så banker han naturligvis på. Og så lyder det inden for rumskibet. Hvem er det? Hvad er der for noget bagl at grine af? Jamen, skal da ikke lukke op for alderen mere? Ja, selvfølgelig så. Så kan vi aarhusianer også godt nok være noget dumme, da. Ja, jeg skal ærlig indrømme, at i går morges, der kom jeg til at koge cornflakeseren. Og det var et del med den noget bagl at gøre. Men jeg gjorde det heldigvis, mens de var i pakken. Så nu er jeg begyndt at gå på aftenskole, så jeg kan lære at læse i mørke. Men når man nu sådan er ved at videreuddanne sig, ikke så kan skis med at være så irriterende, når folk de kommer hen til en, så siger de: "Herre politibetjent, deres motorcykelsadel ser omvendt." Jamen, hvad er der for noget bagl at sige? Det kan da ikke vide, hvilken vej jeg skal. Nej, nummeren her, den der skis mig ikke noget i vejen med dig. Forleden dag, der standsede der en mand, der drejede til venstre, og han kun må dreje til højre. Jeg kørte op på siden af ham, så sagde jeg: "Hør her, min gode mand. Bemærk, at de ikke pilene." "Pilene," sagde han. "Jeg så ikke engang indianeren." Hvad er det for noget bagl at grine af? Ja, så stak han af, men jeg optog forfølgelsen. Og ind på en mark med noget meget højt græs, der var jeg lige ved at indhente ham. Men pludselig, så kom jeg til at træde hårdt på ryggen af en mandsperson, der lå på maven i græsset. "Det må du skise med undskyld," sagde jeg til ham. "Tak, det var da kun dejligt," sagde en damestemme. "Hvad er der for noget bagl at tale med en damestemme? Det er en politibetjent." "Nej, jeg må hellere se at komme tilbage til mit gamle erhverv som buschauffør." Men på den anden side, det kan jo også være irriterende, når man kører derned igennem Vestergade i Aarhus, ikke? Så ser det altid en eller anden nervøs gammel kælling over i nakken på en. Og når man så ser, at der skifter gear, ikke, så siger hun: "Hør nu her, bilchauffør, nu må du hellere passe dit ret, så skal jeg nok røre rundt i benzinen for dig." Det er da noget bagl. På den anden side, så kommer jeg skis mig også til at undvære min lille brum-brum. Hvis jeg altså kan finde ham. På den anden side, så kan jeg jo også være, at han kører rundt i Aarhus, så skal jeg jo lige efter mig. Brum, brum.